så er et surdejsbrød, det er jo både salt og surt for surderen og saltene. Så er det sødt for karamelliseringen, så er det blødt i krummen, sprødt i skorpen. Så er det bittert og umamigt de steder, hvor det er blevet rigtig mørkt. Så derfor er det her jo ligesom en hotdog, lige så genial som hotdoggen. Sennep, ketchup, remoulade, sprødløg, det hele, det har alle de her ting, så vores mund den går til fest, når den får lidt surdejsbrød. Den elsker det, fordi den bliver stimuleret i alle. Jeg hedder Benjamin. Jeg er 39 år, og jeg er surdejsbager. Jeg har mit lille surdejsbageri, der hedder Binsterbaker, 8 km syd for Kolding, i noget, der hedder Sønderbjerg, hvor jeg til daglig bager surdejsbrød og boller og råbrød. Så har jeg praktikanter og workshops, og så har jeg en lille webbutik også, hvor jeg sælger mel. En af de ting, der gør mig rigtig, rigtig glad ved det her brødbagning, det er jo, at det er en levende ting, man har med at gøre. Og som andre retter, jeg har lavet i min kokkarriere, der er det usammenligneligt med den her glæde, man får, når man har lavet en steg, en and, en salat, en eller anden ret. Så bliver man bliver glad, man bliver tilfredsstillet. Men det er slet ikke på samme måde, som når du hiver et brød ud af din ovn, som har et flot ovnspring og et stort øre og en åben krumme. Altså glæden og lykkefølelsen, det giver, den kommer hver eneste gang. Har jeg gode brød en hel uge, så har jeg de her euforiske følelser hver dag i en uge på arbejde. Der er meget kort vej for mig ud til kunden, så det er mig, der ligesom leverer det her produkt. Og jeg tager det meget, meget personligt, hvis jeg leverer noget, som ikke er i den standard, jeg vil have. Jamen altså, jeg er jo opvokset på et skateboard i Svendborg. Jeg har kørt på skateboard fra jeg var måske 14 år. Og det var egentlig min interesse, og det var der, jeg mødte mange af de venner, jeg har i dag. Ikke? Jeg har aldrig rigtig været i tvivl om, at jeg ville lave mad. Så allerede da jeg gik i folkeskolen, der var jeg på aftenskole og lærte at lave råbrød. Jeg kan huske, at jeg cyklede over Svendborg Sundbroen med lun råbrød på min cykel hjem til mine forældre, der havde gnavet 3/4 af det her varme råbrød, og ligesom kom hjem med det her, se hvad jeg har lavet, ikke? Og havde et halvdelen af det på min cykel. Så jeg var allerede i gang med at lave mad der. Man fik ligesom et resultat med det samme. I stedet for, at man sad nede i timen og fik ikke noget resultat nogensinde. Altså, der var noget mere mening i det. Altså, det her madlavning, det var håndgribeligt for mig. Og derfor har jeg altid bare lavet mad og gik direkte i lære. Og kunne bare lige at lave mad. Drømte egentlig ikke om alt muligt med rejser og alt muligt med at komme rundt. Så jeg lavede mad, og jeg var i kokkelærer, og der skulle jeg ligesom bare være færdig. Og efter 4 år, så blev jeg udlært, og så rejste jeg til København og var kok derovre. Det starter med, at jeg er i Vejle, og jeg er faktisk med min bror på Vejle sygehus. Og vi går op igennem gågaden i det gamle latinekvarter. Så rundt ned i svinget, så kommer vi forbi sådan et sted med nogle tavler udenfor. Kridtskrevne tavler. Og så er der nogle underlige mænd med sixpence-hatte på og læderforklæder og højt skæg. Og så skriner de og har det dejligt. Og jeg kan bare mærke, sådan, at jeg stopper, og så kigger jeg på det der sted. Hvad er det her for noget? Jeg bliver sådan stående lidt, og der står så surdejsbrød. Når vi så skal tilbage igen, så går vi forbi en gang til. Og jeg kan bare mærke, at det der, det er rigtig, rigtig spændende. Så kører jeg derhen selv. Jeg kommer ind, og der er de her mærkelige, kalder jeg dem, mennesker. Og så er der en masse brød over det hele, og pladespillere, og øl, og specialting, og rodet, og høj. Altså, der er sådan meget, der er meget liv og meget leben. Og jeg kan sådan mærke, hold kæft, et fedt sted. Og jeg ved ikke rigtig, hvad surdejsbrød det er. Det er jo fandme 15 år siden snart. Så jeg tager hjem, og så er jeg bare sådan lidt op at køre over det her sted, ikke? Og så tænker jeg, ved du hvad, jeg søger arbejde derovre. Så mig derovre tredje gang, og så siger jeg, ved du hvad, jeg søger arbejde som kok her. De har nogle retter, nogle lette frokostretter og sådan nogle ting, ikke? Det er et sted, der hedder Brød og Ko, og så er jeg inde i bageriet og se bager tingene, ovnene og bordene, og jeg får et brød med hjem. Og der kan jeg huske, at jeg kommer hjem til derværende kæreste, og så lægger vi det her brød op på skærebrættet. Altså jeg er bare sådan helt op og kører over, prøv at se det her brød. Vi skærer det over, vi smager på det, og jeg er bare sådan, det her, det er det vildeste, jeg nogensinde har set. Jeg forestiller mig, at der var kæmpe huller og sprøde skorper og ører på, men var det i dag, så var det jo et andet niveau. Det var jo tættere brød, ikke? Det var mere groft. Jeg var slet ikke i tvivl, det her, det skal jeg lave. Det er det, jeg vil.
Og der var jeg jo fuld gang med kokke, og det kørte bare derudad. Nå, men det går jeg i gang med i morgen. Og hvordan laver man det her? Der var en fyr, der hed Bøje, Bøjes Brød. Det er det, der hedder Batting nu. Han havde en blog, som jeg begyndte at læse på. Men ellers så var der amerikanske hjemmesider, hvor man fandt det her om bulk fermentation og grains og sourdough. Og jeg kunne simpelthen ikke finde ud af, hvordan man lavede det her produkt. Det var sådan umuligt for mig at gennemskue. Jeg tænkte sådan, der er en masse ting tilsat for, at det kommer til at se sådan her ud. Og så gik det op for mig, at det var bare mel og vand, men det var fermenteret. Men det tog mig enormt lang tid sådan at få det til at forstå det. Og finde vejen hen til at kunne lave det. Fordi man ikke bare kunne tage et kursus dengang. Du kunne ikke bare printe en opskrift ud og en fremgangsmetode. Men jeg skulle selv finde ud af de her ting, en efter en. Og det tror jeg også, det har gjort i dag. At jeg kan selv se, hvad der sker. Jeg ved, hvad der sker, fordi jeg har selv fundet på det. Fundet ud af det, uden at læse mig til det. Da jeg så havde fundet ud af at bage det her brød, troede jeg selv, jeg havde måske bagt 25 brød samlet, som var hævet og som man kunne spise. Det var sådan lidt det, der var succeskriteriet. Det var jo, at man kunne spise brødet, og det var, der var luft i det. Så fik jeg en sms på min mobiltelefon, hvor der stod, vil du være bager her? Det var ikke et nummer, jeg havde, så jeg kunne ikke lige genkende, hvem der skrev den der besked til mig. Og så skrev jeg, eller jeg svarede faktisk ikke første gang. Så gik der en måned, og så kom der en besked igen. Vil du være bager her hos os? Og så ringede jeg op, og så var det Jannik, min gamle kokkekollega. Og han sagde, at han var blevet køkkenchef over på et lille hotel i Middelfart. Og så spurgte han, vil det være bager herovre? Vi er ved at køre noget op. En restaurant, hvor vi gerne vil have noget bæredygtighed, noget lokal og noget håndværk. Jeg var overbevist om, at den chance kunne jeg sagtens klare bag til et helt hotel. Men jeg sagde også, at det er på en betingelse, det er, at jeg kun bager på surdej. Og det er fair nok, det styrer du helt selv. Skulle jeg så starte til den første. Og der er 60 værelser, og hvis der er to på hver værelse, så er det 120 mennesker, der skal have brød. Så jeg skulle bage rundstykker, jeg skulle bage brød, og jeg skulle bage råbrød, og jeg skulle bage kage, og jeg skulle bage det hele. Og det hele skulle være på surdej. Så der gik jeg ligesom fra at være lidt hjemmebager til lige pludselig at skulle opskalere det her sådan fra den ene dag til den anden. Ikke? Og det var virkelig, der lærte jeg det på en hård måde. En arbejdsuge for mig, den ser jo sådan ud, at jeg har lukket søndag og lukket mandag. Men jeg har åbent tirsdag, så jeg er inde og lave dej mandag til tirsdag. Tirsdag, der bærer jeg fra klokken 7 til klokken 1. Det gør jeg hele ugen indtil fredag. Så har jeg åbent hver anden lørdag i bageriet. Så har jeg workshops en gang om måneden. Altså min dag den starter med, at jeg møder ind, og jeg laver de her deje. Det er fuldstændig den samme proces, jeg kører hver eneste dag. Jeg laver dejene, jeg bærer af. Jeg former dejene, og jeg bærer fortsat af. Så samler jeg, former min dej, kommer i køleskabet og gør det hele rent, og så er jeg færdig. Så skal jeg komme hjem, og så hviler jeg mig lige lidt. Og så er der igen, så er der webshop, mails, masser af spørgsmål kommer der også på de sociale medier. Bogføring og fakturering, og jeg køber mine varer selv, jeg handler selv ind. Så dagen går som regel med arbejde, blandet sammen med hobby. En helt anden form for en hverdag, end jeg er vant til, at man møder ind som kok fra 12 til 22. Så har man en arbejdsdag nu her om formiddagen, og så tager man hjem, og så kan man egentlig selv planlægge resten af sin arbejdsdag. Og det kan jeg enormt godt lide. En af grundene til, at jeg underviser, det var jo, at da jeg selv skulle starte op med det her med at lære at bage det her brød, der kunne jeg ikke finde de her informationer nogen steder. Så jeg svor til mig selv af den dag, at jeg ligesom blev dygtig til det her, så vil jeg undervise og fortælle, og jeg vil ikke holde noget hemmeligt eller skjult, fordi at det var så svært for mig at finde al den her information. Så jeg har holdt workshops i snart 2 år nu, hver eneste måned, og jeg har praktikanter. Og det her med at være god til ligesom at formidle læring, det synes jeg er enormt interessant, fordi der er så mange variabler på. Det er meget, meget svært at undervise i, faktisk. Når man underviser i noget, som man selv kan forstå, så er det sådan meget magtpålæggende at få den anden til at forstå det også. Og det er også derfor, jeg gerne vil have, at folk sender mig billeder og kommentarer, om de er tilfredse, er der noget, jeg kan gøre anderledes, fordi det er vigtigt for mig, at det fungerer. Det skal være den bedste workshop af alt det, man kan få. Hvis jeg skal give et godt råd til mig selv, da jeg var teenager, så er det her med at sætte spørgsmålstegn ved tingene. Være skeptisk og stille krav. Altså, hvad vil du gerne? Hvad vil du gerne vide? Og i stedet for bare sådan at stille sig tilfreds med det, folk siger. Ikke? Find ud af, hvad du rigtig gerne vil. Prøv at mærke efter. Brug noget tid på det. Det behøver ikke at være lige nu og her, vel? Men jeg hoppede jo bare ud i det her og blev en del af det. Og så ramte jeg selvfølgelig heldigvis rigtigt. Ikke? Begrænsninger har jeg rigtig svært ved. Så det er jo også en af de ting,
Altså, hvorfor kan ting ikke lade sig gøre? Fordi for mig kan alt lade sig gøre. Og, så det vil være mit råd, det vil være og så bruge ens intuition noget mere, i stedet for ens kloge hjerne. Ikke? Altså, mærk dig frem, føl, hvad kan du godt lide, hvad synes du er dejligt, hvad har du lyst til at bruge din tid på? Ikke?